Vi skal gå lige ned med Søren, vi skal til at planlægge attentatforsøg. Nu er det basketball der. Nu skal de gå. Skøn jer, Victor! Jeg kan se, de planlægger lige hvad for... Okay, lige tilbage igen. Og Victor han er lige i gang med at prøve lige at blende her. Jeg går lige over for vise retsstand for lige at se, hvad der sker derovre. Kan du fylde for meget igen? Er det hårdt? Kom nu, bliv nu stille! Op på ham. Han skal tage den bold, der... En der pinde, der kan tage og skyde der. Han kigger, han er en fucking lille dreng. Han tjekker bolden! Please! Please! Det er godt, han snikker! Han vægter! Ej, hvad laver de, mand? Han snikker 4 rundt der! 4 rundt der! Højlyse! Hvordan var det så nakken bare fra i slå? Nu er det spændende. Må jeg se bolden? Kan du holde op med et godt trofæ? Den nye over og den nye løgne.